Næsten så langt ude på landet man kan komme, og i skærende kontrast til Hollywood, er den amerikanske teaterskole Del Arte fra Californien på besøg. 11 skuespillere, hovedsageligt fra USA, er på et 2-ugers kursus. We're very glad that Americans decided they would like to come and study in a foreign country. I think for them it's exotic. I know you don't think of Denmark as exotic, but I think the Americans who have come here think this is exotic, especially if they are from the city. Men lige pludselig så ringede de fra Boston, Los Angeles, New York for at finde ud af, hvordan busserne gik herud. Og så lige pludselig så fik vi en aha-oplevelse. Aha, det her, sådan er den globaliserede verden. Sådan er det fra nu af. Skuespillerne lærer forskellige teknikker. Her er det den spanske danser Laura Muñez, som underviser i fysisk kontakt. Keep finding yourselves onto other levels. Skuespillerne lærer at bruge deres krop. It's nice to work with another person and move with another person, and in not necessarily a sexual way, but to really feel the weight and feel another person and presence. It's okay to use the arms. Try to use something else as well, so you are not always manipulating your partner. Del Arte er en af USA's kun 5 statsanerkendte teaterskoler. Kurset på Åsen Teater i Vendsyssel er skolens eneste i Europa. Mit håb, og jeg tror også, at det er en realistisk forventning, det er, at vi vil kunne lave det allerede til næste år igen. Og at vi vil kunne lave det fortsat, og hvis vi kan det, jamen så vil vi næste gang få mange flere danskere med, end vi har i år.